Så er jeg tilbage, og nu kan I se det. Så nu går jeg bare i gang med spillet. Ej, fuck, det var den forkerte vej. Eller var det? Nej. Ej, så I det? Ej. Hvordan fanden kan man hoppe så langt? Nej. Der er 7 minutter til at klare alle banerne. Det tror jeg ikke, jeg kan nå. What? Ej. Fuck, så var man nødt til at starte, når man er klar den her. Hvor fanden? Nej. Hov. Endelig. Jeg klarer det. Fuck. Jeg skal... Jeg gjorde det fandme. Jeg gjorde det fucking, men... Gjorde det? Fuck det. Nej! Hvorfor fanden kan jeg ikke nå det her? Ej. Freaking irriterende. Fuck, nej, det kan jeg ikke. Hvad? Hvorfor fanden gør jeg hele tiden der? Jeg gider et med ikke spille det her mere. Skal vi spille mit spil? Så går vi på Super Star. Nej, ups. Sådan der. Der. Ja, det der. Det der er mit spil. Så går man ind. Okay. Ja, så er man der. Og så skal man 20 game, ikke? Så man skal klare alle de her baner. Så dør man. Jeg skal lige vende mig til det her. Se, hvor fucking dum jeg er. Fuck. Hvorfor er jeg ikke engang god til mit eget spil? Skal man løbe dernede? Hvorfor kan jeg ikke engang løbe op? Nu ved jeg fucking hvad jeg skal. Hvorfor det? No.
Hvordan? Jeg kan ikke engang finde ud af det. Jeg kun lavede det, jeg har aldrig spillet det. Jo, en gang har jeg spillet det. Altså lige nu har jeg spillet det. Jeg har lige spillet det. Så er det en gang. Skriv lige i kommentaren, hvad jeg kan spille næste gang. Jeg keder mig. Jeg ved, hvad jeg kan spille. Jeg spiller det her. Det er så sjovt. Så giver man bomben til en, man synes, de skal have. Det er bare mega sjovt. Og så springer der. Og så den bomben springer hos de dør og kommer herud i den her lille rumkreds. Og jeg tror, jeg har fået et hjul. Et spænd. Det bliver spændende. Hvad får jeg? Please en knap. Please klappen. Please. Yes, mand. Vi er i gang. Ej, se, det er min bombe, det der. Fuck, jeg vil ikke have den. Jeg skal ikke have den. Jeg skal ikke have den. Se, nu ser vi lige, hvad bomben lander hos. Jeg køber lige sådan en her. Nå, det koster 6.000. Bomben er der. Kan jeg se den? Se, nu springer den hos hende. Se, når den bliver rød, ikke? Se, betyder det, at den springer. Og så bliver der kun én tilbage. Og så det sidste, der er tilbage, vinder. Okay, se, så nu venter jeg til den bliver rød, og så giver jeg den ved siden af. Vi finder en, den lyserøde eller grønne. Jeg tager den lyserøde. Se, mand, hun døde. Se, hun venter også på, at den bliver hende der. Hun venter også på, at den bliver rød, og jeg tror, den springer. Se, den springer hende der. Ved du, jeg bruger den der knap, hvis jeg er 2 tilbage, ikke? Så kan man bruge den, ikke? Og så når den har bolden, ikke? Så kan man bare gøre, så den springer her sin. Ja. Vi er 4 tilbage. Ej, hørte I det? Yeah! Fuck. Jeg vandt. Vent lige, hvad? Det mener I ikke. Ej, jeg har lige brugt mit fucking dumme. Kan jeg ikke give den? Hvorfor fanden kan jeg ikke give den? Nej, hun lægger. Hun lægger et af datene. Fuck hende. Fuck det. Fuck hende der. Hun lægger fandme, mand. Hun lægger. Jeg hader hende fucking meget. Fuck dig, mand. Bla bla. Vi er gang. Ej, det er en rød bombe. Den der. Nu bliver den lille. Ej, please en ikke køber sådan, hvor der er 3 bomber med. Det gider jeg for ikke det. Nu har jeg bomben, ikke? Så tager jeg den der over for mig, når den bliver rød. Kan I se, når den bliver rød? Ja. Det gør den nu. Så tager man den over derfra. Jeg fik penge. Money. Hver gang der er en, der dræber, så skal jeg kigge lige der på min money sted, fordi så får jeg flere penge. Se, han venter også på, at den bliver rød.
Der er bomben, og den bliver rød. Ham der har bomben nu. Hej, den blev rød, og den... Ej, så giver den det. Jeg troede lige hun ville skyde den til mig. Jeg fik 500. Hvem er det, mor? Okay. Jeg døde. Kan I sove godt? Jeg skal i seng. Elsker jer.